Hej YouTube. Ej, ups, det sagde du godt. Du filmer ikke igen, vel? Jo. Okay, jeg vil bare spørge, om I ved, hvordan man laver en video, uden at, man sådan ser mig, men ser min skærm på computeren. Om I ved det. Jeg ved det, jeg kan ikke selv. Jeg har knæet, Jeg snakker over Skype med en eller anden. Han hedder Lukas. Og han hedder, på Skype hedder han Lukas Gundr. Nej, Lukas Gunder. Han har også lavet videoer. Du skal bare søge på Lukas Gunder. Skal du virkelig gøre det hele tiden? Ja, og han har nemlig lavet en video, men han gider kraftigt ikke at fortælle mig, hvordan man gør. Gør du bare, Lukas? Jo, jeg ved det jo ikke, mand. Hvordan har du så lavet det? Jeg ved, det er min far, der hjælper mig. Eller er det dig, der er en robot? Nå, YouTube. Ja, I skriver bare en kommentar. For jeg er på min YouTube hver dag, så I bare... Nej, I er Nej, det er han ikke. Han er bare en lille 6-årig dreng, der ikke kan finde ud af noget. Jeg er 11 år, 11 år, 11 år, 11 år, 11. I help you, Dad. Lad nu være med det der engelsk. Prøv lige at snakke noget engelsk, kom nu. Hey guys. Se alle mulige numse nogen så. På den der smand. Nej. Jeg har bygget en opgraderingstræ. Nå, ja, men du har også server, der hedder Picture Agent. Jeg har ikke nogen server, det er hans server, der hedder det. Nej, min hedder vla01server.maxvi.com. Nej, hans server hedder Taber-server. 25 568 5. I have. See that. I have. See that. No, Okay. this is not. Okay, YouTube. Jeg husker at sige en kommentar, ikke? I'm destroyed. Okay, men lov mig, hvis I ved det, send mig en kommentar, og add mig på Skype via LAN01. Spam, billeder af den her telefon igen, bam. Så I kan hjælpe Han er mig. så homoseksuel, at man skulle tro, det var løgn. Lukas, stop med den her. Undskyld.